God formiddag alle sammen. Mit navn det er Jens Ole Jensen her fra Teamworks. Plastik, det har vi jo alle veje overalt i samfundet, hvor vi kommer i berøring med produkter. Det er i alle elektroniske ting, findes inden for alle brancher, biler, elektronik, medicin osv. Alle store firmaer, der arbejder med sådan noget, er i berøring med plastemner. Cirka 25% af SolidWorks-brugere er på en eller anden måde involveret i design af plastikparter. Yderligere 6% arbejder på en eller anden måde med mold-design eller formfremstilling med sprøjtestøbning. Cirka 125.000 brugere snakker vi om inden for det her område af SolidWorks-brugere. Jeg, der arbejder med form til daglig, ved jo godt, det er komplekse ting, vi arbejder med. Det er dyre ting at fremstille. Det er meget dyrt, og har man en fejl i en form og skal have den repareret eller ændret på, så er det en kostbar ting at få gjort. Og det er jo så her, SolidWorks plastik kommer ind i billedet. Bare lige en basis ting her. Her har vi en sprøjtestøbemaskine. Det virker jo på den måde, at man kommer plastikgranulaten ind i den ene ende her, og plastikgranulaten kommer ned i den her snegl og bliver sammenpresset og derved smelter. Selve formen, den placerer man så hen i sektionen hen, hvor den kan åbne og lukke. Og når man har støbt et emne, så vil det blive udstødt og falde ud herunder. SolidWorks plastik, det er jo for firmaer, som får deres produkter sprøjtestøbt. Det kan hjælpe jer til at forudsige eller forudse, om der er nogle defekter eller problemer undervejs i design af parten. Så allerede når man designer parten, har man mulighed for at se, om den her part rent faktisk kan støbes. Og det vil jo også der være allerbilligst at ændre på den, så den kan opfylde betingelserne for at kan sprøjtestøbes på den hurtigste og bedst mulige metode. Ud af plastikparter i verden, der mener man, at ca. 80% af alt plastik er sprøjtestøbt. En sprøjteform, det er jo en kompleks ting, hvor temperatur og tryk og valg af materialer og ikke mindst selve formen er store variabler, der har indflydelse på, hvordan resultatet bliver. Og en form, det tror jeg alle ved, er et dyrt stykke legetøj at fremstille. Så igen, kan man undgå bare en ændring af en form, efter man har fremstillet den, ja, så vil investeringen i det her produkt have betalt sig tilbage. Vi ved jo alle sammen, at det er nemmest at ændre på tingene så tidligt i designfasen som muligt. Så kan vi finde fejlen allerede på designniveauet og få dem rettet, i stedet for at vi skal hen til, hvor vi måske også har designet og tegnet vores form. Så begynder lige pludselig at blive rigtig mange CAD-filer, vi skal rette på for at ændre en part, der måske er dårlig til at sprøjtestøbe. Endnu værre går det jo, hvis vi har produceret vores form, og så skal tilbage og rette den igen. Og kommer vi helt hen til, hvor vi har produceret emnerne, og vi måske står og skal have produkter launches, og så finder en fejl, eller opdager problemer og skal tilbage og rette det, ja, så begynder det altså at blive en bekostelig affære. Og det er så her, at vi begynder at vende blikket mod SolidWorks plastik. Det, der kendetegner SolidWorks plastik, det er, at vi har en stor database med plastmaterialer. Vi har ca. 4.000 plastmaterialer. Vi har et omfattende analysemuligheder og muligheder for at se alle de resultater, vi egentlig er interesseret i. Undervejs bliver man guidet igennem analysesetup'et. Det er meget enkelt at sætte op faktisk. Det er fuldt integreret i SolidWorks. Det er let at lære at bruge, og det er hurtigt og nøjagtigt. SolidWorks Plastics fås i 2 versioner. Den første version, vi lige omtaler her, det er den, der hedder SolidWorks Professional. Og den er egentlig beregnet til dem, der designer plastparter, og kan give svar på basic ting, såsom den part, jeg designer, vil den faktisk kunne fylde i en form. Er der weltlines, eller det man kalder sammenløb, eller er der steder, hvor jeg har designet min part, så det vil give luftlommer i formen, og dermed defekter i den færdigstøbte part. Vi kan simulere fyldetilstanden. Vi har mulighed for, når vi kigger på vores resultater, og se, hvor skal parten optimeres for at kunne fylde på bedst mulig måde. Altså, så vi har en hurtig fyldetid, og vi har en hurtig køletid, og så vi kan få en cyklustid i formen, så vi kan producere hurtigst muligt. Vi har mulighed for at finde ud af, hvor er det bedste indsprøjtningspunkt henne. Det er den ene version.
Den anden version af plastik, det er den, der hedder SolidWorks Premium. Og den er, det er den samme pakke som den anden, men plus nogle ting. Den er, for dem, der designer selve formen og værktøjsmager. Så udover at simulere fyldning, så kan den også simulere selve pakkeprocessen. Og det er jo mange gange den, der er interessant, såsom at få svindprocenten, når formen er pakket. Vi har mulighed for at køre med single og multi-cavity. Vi ser et eksempel her med 2 forskellige parter. Vi kan beregne, om sådan 2 parter er balancerede, det vil sige, at de fylder på samme tid. Vi kan finde maksimum indsprøjtningstrykket. Vi kan simulere for eksempel det, der står her, insert overmolding. Det vil sige, at man kan sprøjte plastik ind over et andet emne. Det kunne være en elektrisk kontakt, eller som består af kobberelektroder, eller det kunne være et andet plastemne, man skal sprøjte et skinmateriale ind over. Vi har mulighed for at lave two-shot molding, det vil sige, at man kan i samme indsprøjtning kan man skifte fra et materiale til et andet. Man kan køre med gas indsprøjtning, så man sprøjter et materiale ind først, og derefter skifter til gas, så på den måde man får et hult emne. Og endelig har vi mulighed for at lave ventilindløb, hvor vi for eksempel kan åbne og lukke ventiler på tid. Her har vi et lille overblik over de 2 SolidWorks pakker. Den første pakke er den, jeg omtalte over til venstre, hvor vi har mulighed for at fylde eller vise fyldningen. Vi har mulighed for at vise short shots, altså hvis man har et emne, der er for tyndt, så det faktisk ikke kan fylde formen. Vi kan se svejse sammenløb, eller det man kalder sammenløb, og luftlommer. Og vi har mulighed for at simulere, hvis man gerne vil have flere indsprøjtningspunkter. Alle de her ting, de starter med et mesh. Så enhver part, der skal sprøjtestøbes, laver man et mesh på. Så det er grundlæggende. Den anden pakke herover, der får man nogle yderligere ting i Premium-pakken. For eksempel det med, at man kan arbejde med multikaviteter. Uanset om det som her er vist med 2 ens, eller det er forskellige emner, som vist her ved siden af. Og man har mulighed for, som jeg også omtalte før, at beregne en balanceret fyldning af formen, så forskellige artede emner fylder på samme tid. Vi kan simulere køletider, vi har mulighed for at se svind og sugninger, eller det der står her sinkmars, men det er altså sugninger, især hvis man har for tykke områder og godset, og man har nogle ribber, der er for tykke, det vil typisk medføre sugninger. Man kan sprøjte materiale ind over et andet materiale, og gas og ventiler. Og her har vi det, der hedder co-injection, det vil sige, at man kan sprøjte 2 materialer ind i det samme indsprøjtningspunkt. Og endelig har vi fiberanalyse, og vi har det, der hedder bireference. Det er dobbeltbrydning af lys. Når lyset rammer ned i plastikken, så er der nogle plastmaterialer, der er transparente, og det vil bryde lyset i 2 stråler. Hvis vi lige går lidt videre her, så har vi muligheden for i plastik at lave enten et solid mesh eller et surface mesh. I de fleste tilfælde vil et surface mesh være ok. Et solid mesh, det bruger man, hvis man har emner, hvor der er forskellige tykkelser i godset, og har mulighed eller gerne vil se, hvad sker der imellem godsets yderflader. Der er forskellige typer af mesh, man kan lave. Det vi kan her, det er selvfølgelig at simulere selve fyldeprocessen. Vi kan lave short shots. Hvis emnet som sagt er for tyndt, så vil den ikke kunne fylde. Og vi kan simulere svejsningerne eller sammenløb. Hvis det er de sorte linjer her, der viser, at her vil der være sammenløb, når materialet bliver sprøjtet ind og løber rundt om de her huller her. Luftlommer. Det er de små bobler, man kan se her. Det indikerer, at her vil der være et problem med luftlommen, som måske kræver, at man bliver nødt til at lave en udluftning i formen. Vi kan simulere flere indsprøjtningspunkter. I det her tilfælde kan vi faktisk se det billede, der bliver vist her. Det er faktisk et solidt studie, hvor vi kan se ind i mellem overfladerne på tykelsen, der vil den også vise, hvordan det opfører sig i materialet. Og her har vi et plot af de 2 indsprøjtningspunkter, der viser, hvor meget hver indsprøjtningspunkterne bidrager til fyldningen. Her har vi som
et eksempel på sådan en multi-cavity mold, altså flere kaviteter i samme form. Og her har vi et eksempel på en ubalanceret form. Vi kan se, at emnet til venstre, det fylder noget hurtigere end det emne til højre. Og det går jo ud over cyklustiden, og emnet til venstre får længere køletid osv. Her har vi så lavet en beregning på det samme emne, hvor SolidWorks Plastic har fået lov at beregne på, hvordan fordelerkanalerne herinde skal være, og det er faktisk dem, der bliver ændret på automatisk af SolidWorks Plastic, så de bliver tilpasset, så der kan komme mere eller mindre materiale igennem på den samme tid. Vi har selvfølgelig mulighed for at se svindprocenterne, og vi har mulighed for at se svindprocenterne både efter fyldningen af formen og efter pakkeprocessen af formen. Der er mulighed for at se sugninger. Vi kan lave køling, og vi kan lave plots af køling, så vi kan se bestemte områder i parten. Vi har mulighed for at gå ind og lave plotdiagrammer af områder, hvor man ønsker at vide, hvor lang tid er den om at køle. Og endelig har vi muligheden for at lave det, som jeg omtalte også tidligere, man kan sprøjte materialer ind over et andet materiale. Og her viser vi så et tværsnit af det samme billede fra før, hvor vi ser temperaturen på det materiale, jeg har sprøjtet ind over et andet. Vi har her et eksempel på at sprøjte materiale ind over en elektrisk komponent. Igen er det et solid-studie, vi har her, og ikke kun et surface-studie. Og her har vi et tværsnit af det samme billede, hvor vi kan se både temperaturen på insertsene og på selve materialet. Her har vi et eksempel på curve-indeksen, det vil sige, at man sprøjter 2 materialer ind. Først sprøjter man det, der hedder skin-materialet. Det er faktisk det røde, vi ser her, altså det yderste materiale. Det sprøjter man måske ind med i 60-70% af tiden. De sidste 20-30%, der skifter man så til et andet materiale, og det bliver så core-materiale. Det er det blå, vi ser her. Og vi kan også se her, der er et eksempel på, at man sprøjter ind 2 forskellige steder. Der er en indsprøjtning her, der er en indsprøjtning her. Det billede, vi ser her, det er igen det samme som før med 2 materialer, og her kan vi se herhenne, hvor det blå er, hvor core-materialet kommer igennem. Endelig har vi mulighed for at vise, hvis man sprøjter materialer med fiber, hvordan fibernes retninger vil lægge sig i emnet. Og her har vi det med dobbeltbrydningen af lyset. Det har vi også mulighed for at simulere i SolidWorks Plastic. Jeg tror, jeg har et lille eksempel på det. Sådan kan det se ud. Hvis man har nogle klare plastemner, der er nogle emner, hvor lyset brydes i plastemnerne, det er det, der hedder anti-isotropic materialer, hvor egenskaberne ikke er ens i alle retninger, og der vil en lysstråle brydes og deles i 2. Det er det, vi har mulighed for at simulere her i SolidWorks Plastic. Endelig har vi gas, som jeg også omtalte før. Vi kan se, at det blå område her er gasområdet, som vi herude i det røde, hvor vi får selve materialet, så det bruges til at lave hulematerialer med. Og som sagt, hvis man har ventiler, så kan man sætte ventilerne til at åbne på tidspunkter, hvor man ønsker, eller man har områder, hvor man ønsker at fylde, før man ønsker et andet område at fylde, og det kan man altså styre ved ventiler ved at lukke dem op og i på tid. Så hvis man bruger SolidWorks Plastic, så vil det hjælpe jer til at få parterne modelleret rigtigt fra starten. Det vil sige, at man skal ikke hen til formen, hvor den sidder i sprøjtestøbemaskinen, og først der se, hvad problemer der er, og så skal man tilbage og have formen rettet. Så det vil helt klart fjerne omkostningerne ved at skal køre formen igennem til rework flere gange, indtil man får den rigtige kvalitet. Så her har vi muligheden for at få den rigtige kvalitet første gang. Det vil selvfølgelig give jer en noget kortere gennemløbstid fra design til den færdige form er klar til brug.